Hej skat, så er jeg hjemme. Ej, undskyld, jeg kommer for sent. Men jeg kunne altså ikke lade være med at købe den her, du har snakket om. En Nuance Winefinder. Tusind tak. Nu skal du bare se, hvad den kan. Den ilter og filtrerer vinen. Og så den drypstop. Åh ja, så har den sådan en smart tilsluttet låg. Den skal vennerne altså lige se. Forhandles hos førende isenkræmmere og stormagasiner.